Frikadeller, flæskesteg og smørbrød er sikret til børn og ældre i Hvidovre og Glostrup. Dansk Folkeparti har for alvor sat sit fingeraftryk i flere kommuner efter valget i tirsdags. Dansk mad stod højt på listen over mærkesager. Værsgo, børn. Smørbrød på bordet i børnehaven Fudenhøj i dag. Kalakuen. Og æggemad. For børnene er dansk frokost bare en del af hverdagen. God. Men efter kommunalvalget er klassikere som rugbrød, flæskesteg og frikadeller blevet et must i daginstitutioner og plejehjem. Jeg skal bruge lidt til min frokost. Her i Hvidovre forlangte Dansk Folkeparti, at andre kulturers mad aldrig må blive mere end et supplement til den danske mad, som betaling for at sikre Socialdemokraterne borgmesterposten. Nogle steder, og især andre kommuner, har man set, at der har man bare afskaffet en stor del af den traditionelle danske køkken, fordi der er svinekød i. Det synes vi er bare en forkert udvikling. På gaden blandt borgerne er der delte meninger om frikadelleforliget. Det synes jeg er godt. Jeg synes, det er op til institutionerne selv. Hvis de har mange indvandrerbørn, så skal de da selvfølgelig have lov til at servere halal. Og på rådhuset vejer borgmesteren sine ord, når hun skal forklare aftalen, der kræver traditionelle danske retter til børn og ældre. Når vi taler om mad til børn, så startede vi med at snakke svinekød, til nu er vi blevet enige om, at nu snakker vi ikke svinekød, nu snakker vi traditionelle danske retter. Og det, synes jeg, har været et kompromis, som vi godt har kunne være med på, for at sikre et socialdemokratisk styre i Hvidovre. Tillykke med det. Også her i Glostrup stillede Dansk Folkeparti krav om sildemad og flæskesteg som betingelse for, at Venstreborgmester John Engelhardt kan fortsætte. Vi har ikke noget imod, at andre mennesker vælger svin fra, for eksempel. Men det skal ikke betyde, at vi også skal vælge svin fra til os og vores børn og vores ældre. Men en ting er politiske markeringer i natlige forhandlinger, noget andet er hverdagen. Tilbage i børnehaven Frydenhøj bliver der ikke ændret ved frokostbordet. Fordi det gør vi allerede. Vi serverer allerede dansk mad. Og her på Hvidovrevej driver Harlis Okutan sit frokoststed, og han bakker op bag sit byråd. Det er det godt at lave det danske mad. Folk kan godt lide danske mad, jo, ikke? Og Dansk Folkeparti har også sikret, at der igen kommer et kommunalt juletræ på byens torv.